så er vi ude på plantagen Bakken, ude på Nivevej, og vi skal finde os et lækkert juletræ, ja, så vi kan få et med indenfor, ikke? Ja! Yeah. Adam, hvor stort skal træet være? 12. Så stort. Det er jorden. Lad os komme og finde juletræ. Ejla, du er blevet væk inde i skoven. Ja. Ja, du er bare dækket med juletræer. Men nu bliver jeg væk, og så er jeg herovre. Hvor blev du der, Ejla? Ja. Nå, der var du. Og nu er jeg her. Et grønt og et til. Kan vi ikke finde? Kan vi ikke finde det der? Nej. Jo. Altså, jeg har en sav. Hvem skal putte stjernen på? Nej. Jeg kan jo ikke nå. Nej. Prøv at komme over, så se om jeg lige kan løfte op. Så vi kan nå den. Kan du nå? Nej. Ah, men så kan det ikke lade sig gøre. Den kan vi ikke få. Den er for stor. Ja. Prøv at se det juletræ. Ja. Ja, prøv lige se her. Prøv at se toppen på det. Altså, det kan jeg høre nu. Jo. Tror I, der er andre, der gider købe det her juletræ? Skal vi så ikke tage det her juletræ med hjem, så det har et sted at holde jul i år? Den her, den er højere end dig. Den er højere end dig? Ja, den er højere end dig. Den er højere end dig, ja. Den er højere end dig. Og den er højere end mig. Den er højere end flokken. Skal vi tage det med jer så? Ja. Okay. Så er vi klar? Ja. Vi er helt klar. Skal lige gøre det rent herinde, så jeg kan være her? Ja. Der er bare for en lip til. Så er klar? Ja. Det er juletræet, jeg har virkelig fint i tår. 12 minutter så vidt. Det kan vi bare. Godt arbejde, skat. Vi skal op, have det pakket i et net, og så skal vi have det med hjem. Men hvordan får vi det ind i bilen? Hvordan får vi det ind i bilen? Ja. Det ved jeg ikke. I burde have lagt en plan, hvordan vi fik den ind i bilen, før vi gik ud af festen. Synes du, vi skulle have gjort det, Ejla? Helt ærligt! Jeg synes, du fangede et juletræ, skat. Jeg tror, du er nødt til at tage det. Men nu er jeg gået alligevel 100 meter med det. Og det rokker tungt. Det passer da godt til dig. Nu. Okay. Og så er vi hjemme, og vi er klar til at skulle pakke vores juletræ ud og sætte det op. I går på høren. Det er mig, der klipper juletræ. Det er dig, der klipper juletræ. High five. Yeah. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul.